Så er vi klar til at starte, hvis I alle sammen har lyst til at komme og sætte jer. Velkommen til gudstjeneste her i Odense Vineyard, både hvis du er her og hvis du er online. Hvis du ikke har været her før, så er vi en lidt sådan, vi har i hvert fald lyst til at være en lidt sådan afslappet kirke, hvor der alle sammen kan føle sig velkommen. Og det håber jeg, at I også kommer til at føle i løbet af dagen i dag. Nu starter vi med, jeg hedder Silje. og jeg er med lederteam her i kirken, og er leder for Vineyard Kids. De er fantastiske frivillige her. Så nu starter vi med noget lovsang, det at vi står her, og så synger vi lidt til Gud sammen, eller om Gud sammen. Vi starter med en lidt anderledes sang, med nogle fakta. Ja. Og så må du gerne bede, Benjamin. Det vil jeg gerne. Så hvis, jeg beder lige, og så skal vi synge en sjov sang. Så kære Jesus, tak fordi, at vi kan komme til dig med alt, vi har. Med alle de ting, vi har oplevet i løbet af ugen. Og med den energi, eller manglende energi, vi måske har. Og bare komme til dig og være dine børn. Og det er vi glade for, Jesus. Jeg beder mig, at vi får en fantastisk gudstjeneste her sammen. Amen. Okay, så lad os rejse os op. Og så den første sang her, den handler om Helligånd. Vi beder Helligånden om at komme. Og Helligånden, der skal man lave sådan en sej fugl her. Det viser de. Men okay, må jeg gerne lige se alle jeres Helligånde? Thomas, du er rigtig god til den, kan jeg se. Ja, det er rigtig godt. Det kører godt. Synlige hånd.
Come on, come on, come on, come Helligånd. Shout your praise.
Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Now has ended in the kingdom of light, in the kingdom of light, forever under your dominion. You're the king of my life, you're the king of my life. Let's have it again. The reign of darkness now has ended. Kingdom of light, in the kingdom of light, forever under your dominion. You're the king of my life, you're the king of my life. You reign above it all, you reign. No higher name, Jesus, you reign above it all. And on the cross, the work was finished. God, you poured out your life just to give us new life. Now from the lips of the no high.
Jesus, you reign above it all. You sent the darkness running out of an empty grave, seated alone in glory, enthroned on your highest praise. You sent the darkness running out of an empty grave. You seated alone in glory, enthroned in the highest praise. You sent the darkness running out of an empty grave. Now seated alone in glory, enthroned on the highest praise. You sent the darkness running out of an empty grave, seated alone in glory, thrown on the highest praise. You sent the darkness running out of an empty grave, seated alone in glory, thrown on the highest praise. You sent the darkness running out of an empty grave, seated alone in glory, in front of the highest praise. You reign above it all, you reign above it all, over the universe and over every heart, there is no higher name. Jesus, you reign above it all. Let all the heaven and the earth erupt in song. Sing hallelujah to the everlasting one. There is no higher name. Jesus, you reign above it all. There's no higher name. Jesus, you reign above it all. Let all the heaven and the earth erupt in song. Sing hallelujah to the everlasting one. There is no higher name. Jesus, you reign above it all. Tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of build up. 'Cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. Now come and tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of build up. 'Cause you serve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. Lord, I am trusting that you are a faithful Father, and all that you have, it is good. You're a generous giver, your love's like no other, so come and break through to me. I am bringing my heart to you with open hands. Closer and closer, you're drawing me in, as the depths of my heart lay before you again. Oh.
peace of my heart. So come and tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of build up. 'Cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. And Lord, I am trusting in you. Faithful Father, and all that you have, it is good. You're a generous giver, your love's like no other. Won't you come and break through to me over and over and over again? I am bringing my heart to you with open hands, closer and closer, you're drawing me as the depths of lay before you again, and over and over again. I am bringing my heart to you with open hands, and closer, you're drawing me in as the depths of my heart lay before you again. Tear down the walls I've built up, every wall I've built up, every wall I've built up. 'Cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. So come and tear down the walls I've built up, every wall I've built up, every wall I've built up. 'Cause you serve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. Nu skal vi have nadvær. Thomas spurgte mig, om jeg kunne sådan fortælle lidt om, hvad nadvær er og hvad evangeliet er. Og så sad jeg og tænkte, hvad er det egentlig? Hvis jeg skulle sige én ting, hvad er det vigtigste, jeg vil sige? Og det tror jeg er, at Gud, han siger, at du er god nok. Du behøver ikke at præstere et eller andet særligt, eller gøre et eller andet, eller sige det rigtige, eller være på rigtig måde, eller sådan noget. Man skal bare være lige præcis, som man er, fordi han har skabt os lige præcis, som vi skal være. Og det var faktisk derfor, at Gud offrede alt, og Jesus døde for os. Og det er også derfor, vi har nadvær, fordi han vil vise os det. Så nu læser jeg nadværteksten. Det er i Korinterne. Det følgende er, hvad jeg har modtaget fra Herren, og hvad jeg også har givet videre til jer. Den nat, da Herren Jesus blev forrådt, tog han et brød, takkede Gud, brækkede det over og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Spis det for at huske på, hvad jeg har gjort. Efter måltidet tog han også vinbægeret og sagde, dette bærer vin af mit blod, som besegler den nye pagt. Hver gang I drikker det, så husk på, hvad jeg har gjort. Indtil Herren kommer, forkynder I derfor budskabet om hans død, hver gang I spiser af brødet og drikker af bæret. Så nu med dem, der skal give nedvær, de må gerne komme frem. Og så foregår det sådan, at vi kommer alle sammen op på en række her, og så får man noget brød i hånden, og så tager man selv enten vin eller saftvand. Og alle dem, der har lyst, de må gerne komme med. Tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of build up. 'Cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. So come
and tear down the walls of build-up, every wall of build-up, every wall of build-up. 'Cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. And Lord, I am trusting in you are a faithful Father, and all that you have, it is good. You're a generous giver, your love's like no other. Won't you come and break through to me over and over and over again? I am bringing my heart to you with open hands. Closer and closer, you're drawing me in as the depths of my heart lay before you again. And over and over and over again, I am bringing my heart to you with open hands. And closer, you're drawing me in as the depths of my heart lay before you again. So come and tear down the walls I've built up, every wall I've built up, every wall I've built up. You deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. So come and tear down the walls I've built up, every wall I've built up, every wall I've built up. 'Cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. And Lord, I am trusting that you are a faithful Father, and all that you have, it is good. Your love's like no one, your love's like no other. Won't you come and break through to me over and over? Closer and closer, you're drawing me in as the depths of my heart lay before you again. And over and over again, I am bringing my heart to you with open hands. Closer and closer, you're drawing me in as the depths of my heart lay before you again. Den. Så er vi kommet til infodeling. Og hej til alle jer, der kom til i løbet af lovsangen. Godt at se jer. Jeg hedder Silje, og jeg er leder her i kirken. Primært for kids lige nu, som er super fedt. Nu har vi så nogle informationer, og vi starter med nogle kids-informationer. Og det er, at på søndag, hvis du har et barn, så skal du huske, at dit barn skal have kostyme på på søndag, fordi vi holder fastelavns fest i kids, og det bliver super fedt. Det bliver så godt. I voksne må også gerne tage kostymer på. Det vil også være fedt. Næste det er, at den 17. til 19. marts, så er der juniorlejr for børn i Vineyard, Danmark. Det er et eller andet sted i Danmark, jeg kan ikke huske det. Men det bliver med... Ja. I Haderslev, og det bliver mega fedt. Og Ivan, et eller andet sted, han er med som leder. Og måske kommer der også flere fra kirken med som leder, og det kommer måske også nogle børn med. Det bliver mega fedt, anbefales. Og nu er der tid for Vineyard Kids. Hvad skal I lave i dag? I dag fortsætter vi med historien om Jesus. Og dengang, han gik til en fest, hvor der var vin, der var ikke nok vin. Og så vi skulle fortælle den historie, og så feste, som vi var, som om vi var til bryllup. Så velkommen alle børnene og børnesjæl til Vineyard Kids. Yeah. Super fedt.
forhåbentlig er det nogen af jer, der har vinterferie. Jeg har vinterferie, det er derfor, nu har min krop besluttet sig for at blive syg. Sådan er det. Men første information er, hvis du er ny i kirken, så er vi meget, meget glade for, at du er kommet, og vi er særlig glade for nye mennesker, så vi vil gerne give en gave til jer. Så dernede så ligger der en sådan wordbibel, enten på dansk eller engelsk, som I får gratis. Vi andre måske gerne få den, men det koster 80 kroner. Ja. Og det er så Bibelen i magasineformagtig. Så er det på stolene, så ligger der sådan nogle folder, og der, hvis man så er ny, så kan man skrive sit navn og adresse og informationer på den. Og så lægger man den i postkassen derover, og så får man en hel masse fed information fra Thomas, vores præst, om hvad der foregår i kirken. Og det, så kommer man på adresselisten, og man kan få en app og alt muligt, så det er super fedt. Og lige om lidt, så starter noget, der hedder disciplegrupper. Og det bliver fedt. Disciplegrupper. Ja, vi starter med at se en video. Hej, Odense Vineyard. Jeg hedder Benjamin og er en af præsterne her i kirken. Og jeg glæder mig rigtig meget til vores disciplegrupper. De starter den 28. februar. Og disciplegrupperne, det er nogle grupper, der mødes hver en uge og læser en rigtig, rigtig god bog sammen. Og målet er at vokse i vores tro og vores modenhed. Og hvis du har lyst til at være med, så er du mere end velkommen til at tilmelde dig. Vi har brug for som kirke at vokse sammen og komme tættere på Gud og hinanden. Og din fremtidige gruppe har brug for dig og dit perspektiv. Og ikke mindst så har dig og mig brug for at lære os selv bedre at kende og få nogle sunde rytmer. Og det hele taget komme tættere på at være den person Gud har skabt os til og det han vil vores liv. Så tilmeld dig nu. Når jeg forsvinder fra skærmen om lidt, så vil der komme lidt flere informationer om, hvordan og hvorledes du gør det. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se jer. Hej, hej. Jesus, det var min søde mand. Yes, okay, så vi har disciplegrupper, der starter om lidt, og det er, at vi mødes som nogle små grupper og læser den her bog sammen. Emotionally Healthy Spirituality. Jeg har læst den, den er mega god. Den findes også på norsk. Så hvis I ikke kan læse engelsk, eller ikke er så vild med det, så kan I også læse den på norsk. Og hvis jeg har brug for oversættelse, så er det bare at spørge. Altså til dansk, ikke? Fra norsk. Og så er der allerede nogle grupper, der er i gang med at forme sig sådan noget nu. Så som Benjamin sagde, tilmeld jer nu, fordi så er det nemmere at fordele grupper. Yes. Lige om lidt, så er der også noget for nye. Det hedder velkomstmiddag. Det er den 21. februar her i kirken, og så mødes man med Thomas og nogle flere. Og få høre lidt om, hvad Vineyard er, og hvad vi er for en kirke, hvad vi gerne vil, og I kan sådan finde ud af, om det her er noget, I har lyst til at satse på. Og der er allerede nogen, der har tilmeldt sådan 8 stykker eller sådan noget, så det tror jeg også bliver mega hyggeligt. Og så har vi lige om lidt summit og summercamp, ikke lige om lidt, men på et tidspunkt. Summit, det er lederkonference i København for Vineyard Norden. Det er mega fedt. Anbefaler virkelig at komme med, hvis I har lyst. Også hvis I sådan ikke er helt ledere, men bare synes, det er spændende med kirke og sådan noget. Og summercamp, det er jo så de sommer, hvor alle i Vineyard Danmark kommer til en Vineyard summercamp i Jylland. Det bliver også super hyggeligt. Efter gudstjenesten, så har vi frokost her, hvor det bliver lavet hjemmelavet mad. Og det smager mega godt, og det koster ca. 30 kroner. Nogle rabatordninger, de står derovre. Så gerne blive hængende og hygge jer sammen. Og helt til sidst, hvis jeg har lyst til at støtte kirken økonomisk, så må jeg gerne det. Det kan man godt. Ja. Og det jeg glemte at sige, som du sagde i videoen, indser jeg nu, det var, hvis man vil tilmelde sig til disciplegrupperne, så gør man det på hjemmesiden, odensevineyard.dk. Eller så spørger man Benjamin eller nogen. Yes. Det var informationerne. Nu holder vi pause i cirka 8 minutter, og så skal vi høre en tale bagefter.
Dejligt at se, I allerede sidder klar på jeres pladser. Hyggeligt, og hyggeligt at se jer. Jeg har tænkt mig at tale lidt i dag om en tropeø. Er det ikke dejligt? Og jeg ved ikke, hvordan... jeg skruer lige en lille smule. Can you turn me a little bit down, so I'm a little bit... Jeg begynder ikke at synge opera lige om et øjeblik. Det lover jeg. Når du spørger nogen, hvordan de har det,
altså sådan mødes her i kaffebarn, siger, nå, hvordan går det? Hvad er så det mest almindelige svar, tænker du? Mit bud, det er, det mest almindelige svar, det er, at man siger, jeg har det godt, men travlt. Har du nogensinde hørt nogen sige det? Jeg har det godt, men travlt, ja. Og det er nok den oplevelse af livet, som rigtig mange mennesker har. Og jeg tænker især her, når vinteren den sådan får rigtig fat, og det er koldt og vådt og mørkt herude, som det virkelig har været her i januar, ikke også? Og jeg begynder også sådan at blive træt, og jeg tænker, nu kunne jeg altså virkelig godt bruge en pause fra det her trummerum. Det jeg gør, det er jo, at jeg ligger, inden jeg skal sove om aftenen, så tænker jeg mig, så drømmer jeg mig væk til sådan en dejlig, varm, tropisk ø, ikke? Altså, lige inden jeg falder i søvn, så ser jeg simpelthen Gran Canaria for mine øjne og tænker, det er det, jeg godt kunne tænke mig at være, når jeg vågner i morgen. Og for mig, der er det sådan den her idé om, når jeg bliver rigtig sådan træt, og det er lidt, det hele er lidt for meget. Ideen om at ligge på sådan en liggestol ude i solen. Hej, baby. I varmen, og bare være der og vide, at der er ikke rigtig noget, jeg skal. Der er ikke nogen to-do-lister. Der er ikke nogen forpligtelser. Og jeg forestiller mig også simpelthen det her med bare at ligge der hele dagen og bare virkelig slappe af. Ikke? Jeg ved ikke, om du kan genkende det. Hvis du lige, nu vil jeg ikke bede om at lukke øjnene et øjeblik. Det kan være, der er nogen, der ikke sover så meget. Men lige forestil dig, det er bare fantastisk. Ikke? Og jeg vil da også sige, at de få gange, hvor jeg har været sydpå om vinteren, der har det været virkelig fantastisk. Men det er som om, at min drøm den ikke holder helt alligevel, fordi altså, når jeg har ligget på sådan en liggestol 20 minutter, så begynder jeg at blive restløs, ikke? Og så skal der ske et eller andet, så skal jeg finde på noget at lave, eller et eller andet sted at tage hen. Eller. Så det er sådan noget helt andet. Men den her idé om, at jeg har brug for at koble fra, at jeg har brug for at finde ny energi, den er jo lidt stærkere eller lidt sværere, alt efter hvor stresset jeg er, hvor træt jeg er, hvordan min hverdag ser ud. Ikke? Men jeg tror, vi alle sammen kan kende den her følelse af, at man ligesom bare tænker, nu kan jeg snart ikke mere, nu har jeg simpelthen brug for et break. Er det ikke rigtigt? Er der nogen, der kan nikke? Kan jeg give lidt? Hvad for noget? Aldrig. Godt. Jamen, jeg tænker lige sådan lidt feedback, at man kan lige nikke sådan. Ja. Yes, ja, det kan vi godt. Det har vi prøvet. Og spørgsmålet kan nogle gange være, det spørger jeg i hvert fald mig selv om vi egentlig ender med bare at leve vores liv i sådan en konstant virvelvind af travlhed og træthed. Kun afbrudt af nogle korte ferier og pauser, ikke? Hvor vi lige kan komme op og få lidt luft, og så bare i gang igen i virvelvinden. Man kunne også spørge på en anden måde, lever vi et liv i overflod og overskud, eller lever vi måske lidt mere et liv i overlevelse? Fordi jeg tror ikke i hvert fald, at det er Guds tanker for os, at vi skal leve i sådan et survival mode hele tiden. Jeg tror ikke, det er det, han vil. Jeg tror, han har nogle bedre tanker for os. Og han opmuntrer os igen og igen til at komme til ham for at modtage det, som vi har brug for. For eksempel det her korte vers, hvor han siger i Johannes 7, de der tørster kan komme til mig for at få noget at drikke. Og jeg tror ikke kun, han tænker på koldt vand. Jeg tror, han tænker på i overført betydning det, jeg har brug for. Så ifølge Jesus, så er løsningen på vores tilstand altså ikke, at vi tager en uge på Gran Canaria, selvom det kan være dejligt, men det er, at vi lærer at gå til ham for at få vores behov opfyldt. Og vi får skabt nogle rytmer og nogle rutiner, hvor vi tager imod hans liv dagligt. Og det skal vi læse en kort tekst om fra Matteus evangeliet, hvor Jesus han er ved at fortælle lidt om det her med, hvordan vi kan komme til ham. Så lad os læse de her 6 vers sammen. Derefter udbrød Jesus: jeg priser dig, far, himlens og jordens herre, fordi du har skjult det her for de selvkloge og overlegne. I stedet har du åbenbaret det for de ydmyge. Ja, far, det var din vilje, at det skulle være sådan. Så fortsatte han: alt hvad jeg har, det har jeg fået fra min himmelske far. Han alene kender mig fuldt ud, og jeg alene kender ham fuldt ud. Men den, som jeg åbenbarer faderen for, får også lov at kende ham. Kom til mig, alle I, som slider jer trætte og er tynget ned af byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag imod det åg, som jeg lægger på jer, og tag ved lære af mig, for jeg er ydmyg og selvopofrende. Så vil I finde ro i sjælen. Mit åg vil hjælpe jer, og min byrde vil føles let.
Det kan være, du har hørt nogle af de her vers før. Jesus, han er simpelthen i gang med sin tjeneste, og han er i gang med på det her tidspunkt i evangelierne at forklare ligesom sit centrale budskab om Guds rige. Altså, han er ved at forklare, hvad er det, jeg er kommet til verden for? Hvad er det her Guds rige? Hvad betyder det for os? Og noget af det, der kendetegner Jesus, hvis du har læst lidt om ham i Bibelen, det er den her modstand, han havde mod altså alle dem, der vidste bedre end alle andre. Ikke? Den religiøse elite, alle de kloge og lærte, dem som ligesom havde alle de rigtige svar, og som kunne sætte alle andre på plads. Dem, der var helt sikre på, hvordan verden den fungerer, dem havde han tit noget at sige til. Og sige, ah, faktisk så starter han her med, at tak Gud, fordi du har skjult sandheden for dem, men du i stedet har åbenbart det for dem, som bare er helt almindelige mennesker. Ikke? Og nogle gange så bliver kristendom anklaget for ligesom at stå i modsætning til videnskab, eller uddannelse, eller lærdom og alt det her. Det gør den overhovedet ikke. Det, der er problemet, det er, hvis jeg som person opfatter mig som den uddannede, den lærte, den kloge, den vise, så siger Jesus, det kan godt komme til at stå i vejen for det budskab, jeg har til dig. Det kan simpelthen komme til at være en blokering. For i stedet så siger han her, at han har åbenbaret, at Gud har åbenbaret budskabet om Guds rige til hvem? Til de ydmyge. Det vil sige, ydmyge, hvem er nu det? Altså, det er dem, som erkender, at de ikke forstår alting. Ikke? Dem, som erkender, siger han også, at alt jeg har fået, det har jeg fra Gud. Det er ikke noget, jeg selv har skabt mig. At alt godt i vores liv, det kommer fra ham. Selve livet kommer fra ham. Dem, der erkender, at de er afhængige af Gud, det er de ydmyge. Det er dem, han åbenbarer budskabet for. Og til dem, der siger han de her fantastiske ord, som er så kendte. Kom til mig, alle I, som slider jer trætte, og er tynget ned af byrder, og jeg vil give jer hvile. Fordi hele pointen er her, i det Jesus siger, at hvis jeg skal være den stærke mand, hvis jeg skal være den selvtilstrækkelige mand, som selv kan klare ærterne, den kompetente og den kloge og den bedrevidende, det er ellers en af mine spidskompetencer, hvorfor skulle jeg så overhovedet komme til Jesus? Så har jeg ikke brug for ham. Hvis jeg har styr på det hele, så har jeg ikke brug for Jesus. Det er dem, som erkender deres afhængighed af Jesus, som han møder. Og så slutter han med det her billede, hvor han siger, tag mit å på jer. Og nu ved jeg ikke, Bibelen er jo fuld af sådan nogle landbrugsmetaforer. Ikke? Og nu ved jeg ikke lige, hvor mange af jer, der er vokset op på en gård og sådan noget. Jeg er vokset op med en computer. Men det her med et å, det er sådan en, man lægger over to okser, I ved. Sådan en, der, som oksen så bruger til at bære et eller andet med, tror jeg nok. Altså, I må ikke hænge mig op på det tekniske her. Der kan være nogen, der er lidt mere landbrugs. Men ideen med, at han siger, tag mit å på jer, det er faktisk, at han siger, hvis du tager mit å på jer, så bærer vi det her sammen. Og det å, som jeg kommer med, det er ikke sådan en tung å, som du skal slæbe afsted med. Det, jeg kommer med, det er let. Hvis du tager mit å på dig, hans måde at leve på, troen på Jesus, efterfølgelsen af ham, så vil tingene opleves lettere. Og ja, og han vil bære det med os. Det er det, billedet kort fortalt betyder. Men jeg ved ikke, hvordan du har det. Jeg oplever, at for de fleste af os, så er det ikke sikkert, at livet og dagligdagen, den nødvendigvis føles super let. Den kan godt opleves tung og travl og stresset og alt muligt andet. Og hvordan kan det være, at det er sådan? Hvorfor opleves ofte vores sådan daglige trumrum som lidt tung? En forfatter, som hedder Mike Breen, han bruger et billede af et pendul, der svinger. Som jeg har desværre ikke fået lavet en slide på, det tror jeg, jeg har glemt. Men et pendul, der svinger, han siger, at vi har brug for i vores liv, bliver ligesom et pendul, der svinger mellem det at være og det at gøre. Altså, at vi konstant svinger mellem at være og at gøre. At vi konstant svinger mellem, vi kunne også kalde det for hvile og arbejde. Vi kunne kalde det, hvad kan man sige, der hvor vi lader op, og der hvor vi producerer og bruger vores energi. Så ideen det er, at vi for at trives, så har vi brug for at finde nogle sunde rytmer i vores dagligdag, hvor vi svinger helt ud til den ene side, hvor vi finder hvile, og hvor vi bare er.
lader op og får ny energi og ny styrke. Og hvis vi gør det, så kan vi også svinge helt over til den anden side, hvor vi er super produktive, hvor vi gør en masse ting, hvor vi virkelig er effektive, hvor vi virkelig får noget for hånden, fordi vi har ladt sådan op. Problemet er bare, siger han, Mike her, han siger, at de fleste af os, vi lever ubalanceret. Vi svinger faktisk helst kun den ene vej. Vi svinger hele tiden mod at gøre og gøre og gøre og gøre og gøre en masse ting. Vi skal hele tiden være produktive. Vi skal hele tiden nå en masse ting. Og vi er ikke særlig gode til at svinge den anden vej, hvor vi finder hvile. Problemet er bare, hvis I kan følge stadigvæk billedet med pendulet. Problemet er, hvis vi ikke kan finde ud af at svinge rigtig over til hvilen, så har vi heller ikke rigtig energi til at svinge den anden vej. Så ender vores pendul med at blive sådan et, der svinger lidt henne på midten, sådan lidt. Giver det mening? Det bliver aldrig rigtig hvile, og vi mister også noget af vores energi og produktivitet og alt det, som vi har brug for i livet. Så vi bliver simpelthen udmattet, og vi lever et konstant udmattet liv. En præst, der hedder Pete Scazzaro, som har skrevet den bog, vi skal bruge i vores disciplegrupper, han siger det på den her måde. Og jeg læser det altså på engelsk, fordi det kan simpelthen ikke oversættes. Det kan være, I opdager hvorfor. Så jeg læser det på engelsk. Jeg håber, det er okay. Han siger sådan her: God opened my eyes to see I was a human being, not a human doing. Held og lykke med at oversætte det. Which gave me permission to feel difficult emotions such as anger and sadness. I became aware of the significant impact my family of origin was having on my life, my marriage, and my leadership. Although I initially felt shocked by it all, the awareness also offered me a newly discovered freedom. I stopped pretending to be somebody I was not and took my first steps to be comfortable being Pete Scazzaro with my unique set of strengths, passions, and weaknesses. Altså, vi skal lære ikke kun at være en human doing, men også at være en human being. For at leve et liv, hvor vi ikke altid bare er totalt udmattet, hvor vi har svært ved at få tingene til at hænge sammen, så må vi finde den her balance bedre mellem being og doing. Mellem hvile og arbejde. Mellem at være med Gud og at gøre ting for Gud. Der er stor forskel. Vi må simpelthen lære at komme til Jesus og tage imod hos ham, sådan så vi har noget at give af, i stedet for at sætte vores lid til, at vi lige tager på ferie i en uge i ny og næ, og og nærmest gør det, når vi rammer muren og bare er totalt udmattet og udkørt og ikke kan mere. Ikke? Og det kan være, at der er ingen af jer, der kan genkende det, men det kan jeg i hvert fald. Jeg tror, at det er faktisk lettest for de fleste af os, eller det er forholdsvis let for os at forholde os til det her problem, altså den her mangel på balance, at man gør en masse og ikke er så god til at hvile. Ikke? Men det, jeg også har oplevet, det er både i mit eget liv og når jeg taler med andre mennesker, at det her med den anden del, den der med at komme til Gud og tage imod, den er faktisk ikke så let. Den er ikke så let. Hvordan gør jeg egentlig det? Jeg oplever, at det er en konstant udfordring for mig selv at blive ved med at finde ud af, hvordan kommer jeg til Gud og virkelig modtager og virkelig finder hvile. Og jeg oplever, at det er det også for de fleste andre mennesker. Og jeg tror, der er flere sådan rigtig, rigtig gode grunde til, at vi ikke bare kommer til Jesus og finder hvile og får stillet vores tørst, som Jesus han opmuntrer os til. Der er simpelthen nogle virkelig gode grunde. Den første, det er, hvis du måske ligesom mig har været i sådan nogle kristne sammenhæng her i mange år, måske du endda vokser op i med at gå i kirke, så tror jeg, det kan være, at det her med ligesom at skulle bruge tid med Gud, eller gå til Gud, det kan meget nemt have fået sådan karakter af, at det er noget, man bør gøre. Altså det bliver sådan lidt en ting, som man skal. Noget, man skal huske at have med for ligesom at have styr på sit liv. Ikke? Man kan også sige, at det bliver en form for en præstation. Og der er det problem, at når det her med fællesskab med Gud, hvis det først ryger på min to-do-liste, så er slaget tabt. Det kan jeg godt sige med det samme. Hvis det at bruge tid med Gud, det ryger på min to-do-liste, så er slaget tabt. Så har jeg allerede misforstået, hvad det drejer sig om. Så har jeg fuldstændig mistet pointen. Fordi hele ideen med at gå til Jesus og bruge tid sammen med ham, det er jo
at slippe væk fra min to-do-liste, ikke? Det er jo at slippe væk og blive ladt op til at få ny kraft, til at kunne holde til de ting, som jeg har på den der irriterende liste der, ikke? Så det tror jeg er den ene grund, at vi simpelthen ikke, at vi simpelthen har fået sådan en burde tilgang til det at være sammen med Gud. Den anden grund til, at mange måske ikke går til Jesus og får det, de har behov for, det er helt enkelt, at der måske aldrig er nogen, der har taget sig tiden til at lære mig og dig, hvordan vi gør. Det kan være, du har sådan en idé om, jamen det er vel noget med, at man skal sådan læse så meget i Bibelen, helst Bibelen på et år, hvis man er rigtig god kristen, ikke? Eller man skal bede på en bestemt måde, eller bede bestemte mængder. Men der er ikke rigtig nogen, der egentlig har taget sig tid til sammen med dig at finde ud af, hvad er det, hvor er det, at du helt præcist finder vej ind i Guds nærvær. Hvad er det egentlig, der fungerer i gåseøjne for dig og for mig? Vi er simpelthen alle sammen forskellige, og vi har forskellige måder at møde Gud på, og vi har også vidt forskellige måder at møde Gud på, alt efter hvor vi er i vores liv. Det ændrer sig med årene. Det der bare var fungeret super godt for 5 år siden, det har ændret sig. Det er noget andet nu. Vi skal simpelthen lære, hvordan vi tager imod for Gud. Vi skal simpelthen finde ud af, hvordan gør jeg helt konkret. Og det er blandt andet derfor, at vi starter de her disciplegrupper. Og ja, vi kommer til at nævne disciplegrupperne hver søndag, også i prædikenerne de næste par uger, fordi at det simpelthen bare er noget af det allervigtigste, vi har gjort i mange år. Og vi vil gerne invitere alle til at være med. Vi tror, det bliver så fantastisk godt. Men det er blandt andet noget af det, vi skal finde ud af, det er, hvordan kommer jeg til Jesus? Hvordan fungerer det for mig? Og endelig så tror jeg, der kan være en grund mere, som kan være en lidt sådan personlighedsting. Det er det, som jeg vil kalde sultegrænsefænomenet. Og det kan være, at du kender det, hvis du har gået vandret sammen med Jesus i mange år. At det er, at du ved jo godt, at det er vigtigt at gå til ham og blive fyldt op. Du ved egentlig også godt, hvordan du skal gøre det. Men alligevel så gør du kun lige nok til at klare dig. Du går kun lige til ham og lige får det, så du lige kan klare dagen og vejen, og så tænker du, nu må jeg også videre. Faktisk så under faktisk ikke dig selv det, som er det allermest nødvendige her i livet, altså det, som simpelthen er det vigtigste, fordi du har en masse behov og en masse forpligtelser, så du er for hurtig til at sige, så nu har jeg fået lidt, så skal jeg ud igen og gøre, i stedet for at blive og dvæle og lade ham fylde dig fuldstændig op. Men jeg tror, Jesus han kalder også dig i dag til at finde en bedre balance. En balance, hvor at det her pendul, det får lov til at svinge helt ud. Hvor vi virkelig kan få lov at være i hans hvile, og få lov at blive fyldt op, indtil vi skal tilbage og være en human doing. Så det, jeg gerne vil frem til i dag, det er, at fællesskab med Gud, det er ikke en to-do på vores liste. Og jeg siger det igen, hvis den først lander der, så har vi tabt kampen om hvilen. Fordi fællesskab med Gud, det er vores gemmested for alle verdens udfordringer. Det er vores opladningssted til ny energi. Det er der, at vi får overskud til at være det menneske, som jeg gerne vil være. Det er der, hvis jeg render rundt derhjemme og virker lidt stresset og irriteret og frustreret over alle mulige ting. Det er der, hvor min kone hun sådan kigger på mig sådan lidt. Skulle du ikke snart ud og gå en tur, Thomas? Det tror jeg vil være bedst for alle. Ikke? Altså, det er der, hvor jeg kan slippe væk og være sammen med min far i himlen. Paulus han siger det på den her måde i Efeserne 3. Han siger sådan her. Jeg beder om, at Gud ved sin hellige ånd og i kraft af sin mægtige herlighed vil give jer stor indre styrke, og om at jeres tro på Kristus må være af en sådan art, at han kan have fast bopæl i jeres hjerter. Jeg beder også om, at I må blive fast forankret i hans kærlighed, så I sammen med alle de kristne kan forstå, hvor bred og hvor lang og hvor høj og dyb den er. Jeg beder om, at I virkelig må kunne tage imod Kristi kærlighed, der overgår menneskelig fatteevne, så I fuldt ud kan opleve alt det, Gud har til jer.
Så vi er simpelthen nødt til at forstå, at hvis vi fuldt ud vil opleve alt det, Gud har til os, så er det her med at bruge tid i fællesskab med Gud, det er vejen frem. Og det er også så vigtigt for os, at vi forstår, at det at gå til Gud og bruge tid sammen med ham, det er ikke noget, vi gør for Guds skyld. Det er ikke noget, vi gør, fordi han vil det, eller ønsker det, eller synes, at vi skal det. Det er ikke sådan en kristen pligt. Jamen, hvis du vil være kristen, så er det også, så skal du altså også det her. Det at bruge tid med Jesus, det er simpelthen Jesus, der står med åbne arme og venter. Bibelen bruger det her billede med, at Gud han står og banker på vores dør. Og hvis vi lukker op for ham, så kommer han ind og holder måltid med os. Han står klar. Han inviterer dig og mig til fællesskab med ham, fordi han elsker dig. Og også fordi han ved, at du har desperat brug for det. Du har simpelthen brug for det. Og noget af det, som jeg har oplevet, Gud han har sagt til mig mange gange i mit liv, det er det her med, at Gud han har så meget mere til dig, end du egentlig er klar over. Det siger jeg lige igen. Gud han har så meget mere til dig, end du egentlig er klar over. Det vil sige, der er mere, end du tror, der er. Og hos ham, der kan du finde både hvile, og du kan finde tryghed, men du kan også finde styrke til de ting, som er udfordringer i livet. Så her til sidst, i sidste ende, så handler det faktisk om, at vi må tage en beslutning om vi vil leve et, man kunne kalde det et åndeligt liv, eller ikke. Om vi vil leve et liv med Jesus, eller ikke vil. Om vi bare vil følge den strøm, som mennesker de nu lever, travlhed og stress og træthed og udbrændthed, og det vi så gør, når vi har et break, det er, at vi fylder vores liv med Netflix og Instagram og alt det der, i stedet for at gå til ham, som har det levende vand. Det er et bevidst valg, vi kan vælge. Og den ene, det er det her med, hvor pendulet det bare står og svinger sig lidt frem og tilbage. Jeg garanterer for, at Netflix det får den lige til at lige rykke sig, og så er den tilbage på midten igen. Altså, der bliver ikke hvile, der bliver ikke genopladning. Og det betyder også, at vi bliver aldrig udhvilet, og vi bliver aldrig produktive, vi bliver aldrig dem, som vi kan blive. Hvor vi ikke går til Jesus for det, vi har brug for, men lever i det her overlevelsesmode i hverdagen. Og det, Jesus han siger i dag, det er, løsningen på vores tilstand, det er ikke en uge på en trobø, selvom det kan være rigtig dejligt. Men det er ikke det, der løser problemet. Løsningen, det er, at vi bruger tid på den åndelige trobø hver dag. At vi finder rytmer, hvor vi finder derhen. Det, hvor vi slipper væk fra alle hverdagens krav og forpligtelser og udfordringer. Og vi lader Jesus bære vores byrder. Der, hvor vi kan drikke af hans levende vand. Der, hvor vi kan, siger Paulus, blive fast forankret i hans kærlighed. Og fuldt ud opleve alt det, som Gud har til os. Det er der, vi kan gå hen. Ja. Amen. Lad os rejse os og bede sammen. Ja. Jesus, jeg takker dig for, at du står med åbne arme og kalder på mig hver dag. Tak, at du er fuld af kærlighed, omsorg. Du ønsker at overøse mig med din fred og din glæde. Fylde min kop til overflod, så den flyder over til andre mennesker omkring mig. Og jeg takker for, at du har virkelig mere til os, end nogen af os tror eller forstår. Og far, jeg beder for enhver nu her, som måske aldrig har oplevet dine løfter og hvor meget du egentlig har at give bare i vores daglige liv, i vores helt almindelige vandring med dig. Og jeg beder særligt også for dem lige nu, som bare oplever træthed og stress, og at livet kan blive en trummerum, og som måske stiller spørgsmål til, hvornår kan jeg få en pause, for jeg beder om, at du vil kalde på dem, du vil banke på deres dør, og du vil komme ind og holde måltid med dem. Jesus, jeg beder om, at du vil lære os at blive der, hvor vi bare ikke ved, hvordan vi går til dig, så beder jeg om, at du vil vise os og lære os, også igennem andre, igennem de ting, vi laver her i kirken, at vi må finde ud af, hvordan vi kommer tæt på dig.
ikke bare en gang imellem, ikke bare om søndagen, men man simpelthen dagligt finder ro hos dig. Og tak fordi, at det, jeg tror på dig, Jesus, det ikke er, som Silje sagde, det er ikke et spørgsmål om præstation. Det er ikke et spørgsmål om, vi skal leve op til noget eller være på en bestemt måde. Men det er at komme og falde ind i vores himmelske fars arme og egentlig lade os betjene af dig. Det er det, der er kernen. Fordi du har allerede givet alt. Det takker jeg for, Jesus. Inden vi fortsætter, så har jeg bare lyst til at give en invitation. Hvis du har lyst til at sige ja til de her udrakte arme i dag til Jesus, og det kan være, at du har vandret med ham i mange år, det kan også være, at det her er helt nyt for dig. Men hvis du på en eller anden måde har lyst til at sige ja til hans udstrakte arme, og sige ja, Jesus, jeg vil gerne fællesskab med dig, må jeg så ikke bare bede for dig nu? Du kan markere, hvis du vil, eller bare være med på bønnen. Men simpelthen sige, okay, Jesus, jeg vælger at handle på det, jeg har hørt. Jeg vil gerne sige ja til den her invitation. Til at komme dybere ind i relationen med dig. Så lad mig bede for dig. Jesus. Jesus, jeg beder om, du møder os, og jeg beder for dem, der har markeret nu, men også som er med i bønden. Far, vi har så desperat brug for dig, bare til at leve en dag, som vi gerne vil, har vi brug for dig og din kraft. Vi kan ikke selv, men du inviterer os, og den invitation siger vi ja til nu, til at komme ind i dybere fællesskab med dig. Og jeg beder dig hjælp os. Vis os lige nu for dem, som beder nu. Jeg beder dig vise dem lige nu, hvor er det der, hvor er det rum, de kan gå ind i, hvor de kan møde dig. Om det er at gå en tur ud, eller om det er at sætte sig i deres yndlingsstol, eller om det er noget helt tredje. Jeg beder dig, du viser dem lige nu, hvor er det, hvor er det sted, hvor de kan slippe væk, og hvor du kommer og møder dem på en helt almindelig grå mandag. Så far, vi kommer dig i møde. Vi ønsker at sige ja til den her invitation. Vi ønsker at leve et åndeligt liv, et liv, hvor du er i centrum, hvor vi finder balance og rytmer. Beder vi om Jesu navn. Tak, Jesus. Ja. Lad os bare lige stå et øjeblik. Hvis du modtager for Gud, så bare stå et øjeblik. Bare være stille. Jeg tror, nogle af jer lige nu oplever, at Gud møder jer i det her. Så bare bliv i det, tag imod. Et øjeblik. Så vil vi lade bandet lede os lidt i lovsang igen. Og hvis du har lyst til at bede sammen med nogen, så er vi nogle stykker, der står herover i den her side. Vi vil meget gerne bede sammen med dig. Det kan være for noget af det, jeg har talt om, men det kan også være noget helt andet. Det kan også være andre situationer i dit liv, eller måske sygdom eller andre ting, så vil vi meget gerne være med til at bede for dig. Og slutter vi af her om 10 minutters tid. Draw me close to you, never let me go, I'll lay it all down again, to hear you say that I am your friend. Nothing else could take your place, to feel the warmth of your embrace. Help me find a way, Lord, bring me back to you. You're all I want. You're all.
close to you. Tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of build up. 'Cause you deserve every piece of mine, every piece of mine, every piece of mine. Come and tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of. Serve every piece of mine, every piece of mine, every piece of mine. Lord, I am trusting that you are a faithful Father, and all that you have, it is good. You're a generous giver, your love's like no other. Won't you come and pray close.
closer and closer, you're drawing me in as the depths of my heart lay before you again. Tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of build up, 'cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. Now come and tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of build up. You deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. And Lord, I've been trusting that you are a faithful Father, and all that you have, it is good. You're a generous giver, your love's like no other. You come and break through to me over and over and over again. I am bringing my heart to you with open hands. Closer and closer, you're drawing me in as the depths of my heart lay before you again. And over and over and over again, I am bringing my heart to you with open hands. And closer, you're drawing me near as the depths of my heart lay before you again. Tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of build up, 'cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. So come and tear down the walls of build up, every wall of build up, every wall of build up, 'cause you deserve every piece of my heart, every piece of my heart, every piece of my heart. Yes, så er gudstjenesten færdig for i dag. Tak fordi I kom. Så håber vi, at så mange som muligt har mulighed til at spise sammen med os bagefter. Så håber vi, at I kommer tilbage næste søndag. Ha' en god søndag videre. To get lost in